Random Cat Production. Meow. Tyrkiet, en rubin i Middelhavet. Ferieparadiset med kilometervis af solrige strande. Og et af de forreste lande i køen til medlemskab i EU. Men under overfladen hersker en anden sandhed. Tyrkiet udskiller sig både kulturelt og geografisk fra resten af Europa. Kun 3% af Tyrkiet ligger geografisk i Europa. Hvis man tager den samlede befolkning, er kun 35% pro-europæiske. Den største kulturelle forskel er Tyrkiets religion, islam. Atatürks sekularisering af Tyrkiet giver et skub i retning af Europa, men Tyrkiet består stadig af over 98% muslimer, og i den østlige del af landet findes der meget fundamentalistisk tolkning af religion. Til sammenligning er der kun 6% muslimer i EU i dag. Hvis Tyrkiet optages med sine ca. 74 millioner muslimer, vil de tilføje yderligere 15% muslimer i EU udelukkende fra Tyrkiet. Med islams synlige rolle i det offentlige rum er det svært at gennemskue den såkaldte atatürske og meget sekularistiske holdning i Tyrkiet. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kvinder i den muslimske verden føder mere end 4 børn i gennemsnit. Det er mere end dobbelt så mange som kvinder i Europa føder. Det bliver til en årlig befolkningsvækst i Mellemøsten på ca. 2%. I år 2050 vil 25-30% af EU's indbyggere være muslimer, hvis Tyrkiet bliver optaget i EU. أشهد أن محمدًا رسول. Der er en stigende nationalisme i Tyrkiet. Før Tyrkiet gik landet under navnet Det Osmanniske Rige. De herskede i 1500-tallet over en fjerdedel af Europa. Men i Første Verdenskrig var de på den tabende side. De blev tvunget til at underskrive Sèvres-traktaten. Det betød, at de måtte afgive land til Frankrig, England, Italien, Grækenland, Kurdistan og Armenien. En stor ydmygelse. Sultanen mistede legitimitet. Det førte til, at Mustafa Kemal Atatürk i 1923 underskrev Lausanne-traktaten, som gjorde Tyrkiet til en anerkendt stat og gav dem Armenien og Kurdistan tilbage. Atatürk samlede Tyrkiet og er i landet i dag kendt som Tyrkiets fader. Atatürk skabte en nationalfølelse, og nationalistiske folk i Tyrkiet mener, at landet kan klare sig selv, og at de ikke behøver EU's hjælp. De gider derfor ikke afgive suverænitet, hvilket er en nødvendighed, hvis man vil være en del af EU. Nationalismen vokser i Tyrkiet.
Ved sidste valg fik det meget højreorienterede nationalistiske parti, MHP, over 14% af stemmerne. Der er stadig fattigdom i Tyrkiet. Nogle steder i landet er problemet ikke så stort, men sagen kan ses fra andre vinkler. Især i den sydøstlige del af Tyrkiet hersker der stadig rigtig meget fattigdom, og mange mennesker lever langt under fattigdomsgrænsen. Og i de fattige dele af Tyrkiet er der meget sort økonomi. Det vil sige, at landbrug og små virksomheder ikke betaler skat. Grunden til, at regeringen ikke griber ind, er, at landbrugene ikke kan konkurrere med EU's priser, hvis de skal betale skat. Tyrkiets BNP per indbygger var på 7.800 euro i år 2008. Det står i kontrast til den gennemsnitlige BNP per indbygger i EU, som lå på 26.300 euro. Arbejdsløsheden er stor i Tyrkiet. I 2010 viste en undersøgelse, at arbejdsløsheden lå på 14,5%, og den er stigende. Tyrkiet har ikke styr på deres menneskerettigheder. Tortur i landets fængsler er et kendt fænomen. Vagter torturerer fanger, og minoriteten, kurderne, undertrykkes. The Turkish army dominates the Kurdish town of Cizre, close to the Turkish-Iraqi border. Kurder bliver igennem voldelige handlinger blandt andet nægtet at fejre deres form for nytår Newroz. Der er blevet lavet love mod tortur. Bødlerne skal straffes mere og hårdere. Der er blevet lavet love, der sikrer kurderne samme rettigheder som tyrkerne. Men ude på landet, i den østlige del af Tyrkiet, slår disse regler ikke igennem. Det er, som om regeringen vender det døve øre til denne del af Tyrkiet.